hvad laver du her? Jeg lader, at jeg skyder dem der. Kan du ikke lade mig at lade, som om du er med i GTA Vice City? Kan du ikke sige, at jeg er sort, eller hvad? Jo. Ja, så lader nok GTA San Andreas, ikke? For Daniel sort. Okay, du er fuldstændig sindssyg. Stop med det der! Gider ikke! Lad nu være, mand! Kan du slippe? Jeg er fuldstændig ligeglad! Jeg er ude af mit bil! Ud af mit bil! Det er nu slippe! Fuck! Skal jeg skyde ham, eller hvad? Nej, du, lad nu kæft med det der! Du skal ikke skyde nogen, mand! Den kan stadig nå på dem ud og slide sig. Nu kæft med det der GTA-pis. Den kan stadig godt nå det. Ej, jo, mand. Dumme offer. Jeg keder mig. Skal vi lave et eller andet? Så jeg kører bil. Jeg ved ikke, hvad du vil lave for løs. Sæt noget musik på, eller eller? Nå ja! Woo! Hvad er det? 333 on musik! Hvad fanden er det for noget lort? Hvad siger du? Skal vi virkelig høre på det der lort? Vi skal ikke. Du skal. Jeg skal hvad? Jeg har ørepropper. Ej, det er jo forfærdeligt. Det er jo virkelig dårligt. Jeg ved det godt. Det er ond musik. Det er ond fra øregangene. Jeg tør fandme sige sådan lort. Nej! Du slår ikke for den ond musik. Man slukker aldrig for ond musik. Aldrig! Jeg har en pistol. Jamen, så må du skyde mig. Det er alligevel et bedre alternativ, end at høre på det der. Okay, kør ind derover og så parker. Ja. Lad mig... Velkommen tilbage om 33 Biltyv. Den her video her er ikke så meget en behind the scenes ting, men mere sådan en teknisk bagom. Det første jeg vil vise jer, det er bluescreenen. For som de fleste nok har regnet ud, så har vi optaget alle scenerne med bilen indenfra, hvor den kører på bluescreenen.